Godmorgen venner, velkommen tilbage til min kanal og rigtig hjertelig velkommen til den her video. Mutti er her stadig. Flot står hun i baggrunden. Mutti er her. Stærk fremmødskab. Jeg vil gøre mig klar, fordi vi skal ind til København og gå lidt rundt, fordi det vil Mutti gerne, når nu hun er her. Ellers så tror jeg bare... Ja. Så tager vi dagen, som den kommer. Ja, det gør. Ja. Svært at tage dagen, som den ikke kommer. Det er fuldstændig rigtigt. Jeg vil bare lige sige hej og velkommen til. Oh, godmorgen, venner. Så blev vi endelig klar til at tage ind mod centrum. Der var måske nogen, der syntes, jeg var en lille smule langsom, men altså, det tager bare lang tid at lave en gammelding til Svane. Transformation. Nej, det fjoller. Hashtag workout. Lige fitness igen her. Vi er ankommet til Copenhagen K, og jeg tror at første stop det bliver sådan en eller anden form for væske, fordi vi er nogen, der er ved at dehydrere fuldstændig. Vi er også nogen, der lige skal have fundet noget solsand, fordi vi måske er nogen, der rejser ud på søndagsskab. Jeg er overhovedet ikke klar til det her. Sådan mentalt klar. Og levekvinden klar. Det er dyrt at være levekvinde. Og hvad? Det er dyrt at være levekvinde. Og hvad hvad? Levekvinde. Vil du ikke give mig det der? Det kan du jo trække fra. Vil du gerne give mig sådan en? Ja, hvis jeg har råd, skal det lyde. Godmorgen, venner. Jeg skal sende omformer til min softbox, fordi jeg har været så mega dum at smide dem ud. Ja, jeg er dum. Fordi så kan jeg filme flere main channel videoer i ordentlig vis. Og jeg har allerede en planlagt med de to taller dernede. Den bliver sjov. Bare vent og se. Nu skal vi ned i kælderen. Kælderfutter. Du kender YouTuberen. Det kalder de mig. Du må være på hjemmebane. Så nu er jeg på hjemmebane. Ja. I found it, og så skal det bare være fyldt med blokkerpand. Fundet. Til hans ven Niklas Askling, som også er YouTuber, og Niklas Askling. Vi finder sådan et eller andet sted at spise. Jeg tænker, vi tager den der salatbar, jeg har været ved før, og faktisk også med dig. Bare lige sådan for at få lidt mad i maven. Salatbar er fint med mig. Der er mange, der har spurgt, hvad det hedder, det sted, hvor jeg blander salat normalt, og det hedder Grab's Deli, og det ligger sådan ikke så langt på Kongens Nytorv. Så kan man blande alt muligt lækkert. Så vi har en masse forskellige ting. Så blander man bare, og så betaler man så for kiloposen, man har blandet sig. Så jeg tror, det er 15 kroner, 500 kroner. Skidesmart. Jeg har taget Mutti med i Urban Outfitters. Yndlingsforretning. Hvad siger du til det? Oh, det er din yndlingsforretning. Jeg har bare lyst til at købe det hele. Jeg har ikke noget. Det tror jeg bare. Ej, nu har jeg ikke ordentligt snap til at finde. Det er smart. Er jeg Instagrammer nu? Ja, det er flot. Vi skifter heller ikke. Dårlig snap til at finde. This is life. Cappuccino, coffee, karamel, ikke? Med flødeskum. Vi er kommet hjem fra The Big City of Copenhagen, og jeg tænkte lige, at jeg vil lave en lille mini-haul. Køb min omformer, som jeg skal bruge til min softbox. Ja, var det? Mm-hmm. Og så har jeg købt
den her Pure Active ting fra den cleansing water fra Garnier. Solcreme, fordi vi er nogen, der rejser til Rhodos på søndag. Skal du til Rhodos? Skal du til Rhodos? Ja, for da! Ja, for da! Min yndlingsprimer. Fordi den altid er billigere i normal end i Matas og alle de der andre fjollesteder. Tak, mor. En puder, som også altid er billigere i normal end andre steder. Men bestemt ikke mindst, så har jeg købt en bikini. Nej, i New Yorker. En badedragt har jeg købt, det er godt, mor. Den er virkelig, virkelig flot, og jeg kan allerede se alle instabillederne for mig. Altså, det bliver konge. Mor har krydsord med, og lige siden at jeg var lille, så har det været... Altså reglen, at jeg altid lige fik den lette, fordi det er den eneste, jeg kan smide sig. Det er altså hyggeligt, sådan noget krydsord. Krydsfjoller. Ræde. Vi har lige filmet en main channel video, som I skal glæde jer rigtig meget til at se. I var gode, synes jeg. Og Futte har fået et meget, meget fint hårbånd på. Og nu er vi på vej til Bones, fordi vi skal have lidt aftensmad. Ikke? Mutti har været så sød at tilbyde at give. Fordi hun har åbenbart den helt store pengepunkt fremme på den her tur her. Så det siger vi tak for, Mutti. Den er stor. Ja, det var det. Ja, det er så mæt. Er du så mæt? Mm. Nå, det er godt. Var det lækkert for dig? Ja, stop mæt. Men til gengæld har du rigtig flot hårbånd på. Jeg er også rigtig mæt. Men nu ved jeg faktisk ikke, om man kan høre i blæsvejr. Nu er planen, at vi lige skal hjem hurtigt og have skiftet til noget badetøj. Og så skal vi ned og have en dukker. Nu skal det gå hurtigt, der. Okay, det var jeg ikke med. Så er vi klar til bryggen. Jeg har fået min nye badevand på. Jeg glæder mig rigtig meget til at indvide den og se, om den er gennemsigtig. Mutti, hun er ikke lige så vild i år i dag, som hun var i går. Nej, ikke så vild i år. Og Fodde, han er bare vild. Jeg er kommet hjem fra badeturen, så sidder vi bare og slapper lidt af. Futter, jeg skal redigere en lille smule, hvis det ellers er okay for min mor. Mm-hmm. Mm-hmm. Og Futter, han er ikke så glad for is, men mig og min mor, vi spiser altså lige sådan en vanilje is og drikker noget Max. Jeg drikker også Max skat. Og Futter drikker også Max skat. Jeg drikker kaffe. Og mor drikker kaffe. Jeg er så smukt at være færdig med at redigere. Min mor hun ligger og sover, så jeg tænkte at jeg ville gå ud i køkkenet for at afslutte den her vlog. Det har været rigtig dejligt at have hende på besøg. Jeg kan godt mærke, at jeg sådan mangler at have hende tæt på i hverdagen. Jeg har sådan virkelig troldehår, fordi jeg har været og bade. Det må jeg lige leve med. Men ja, det har været super, super dejligt. Hun tager desværre hjem i morgen. Men så er det jo sådan, allerede på søndag, der tager mig og Futte til Rhodos, hvilket jeg ikke helt har fattet, fordi rejsen blev booket ret spontant. Fordi vi fandt en rigtig billig tur. Men ja, så tager vi altså afsted på søndag. Og det glæder mig rigtig meget til. Jeg skal bare lige have mit hoved vendet til, at vi rent faktisk skal afsted. Og så skal jeg begynde at pakke. Men ja, jeg vil rumme bloggen af nu, så jeg kan komme sådan nogenlunde tidlig i seng. Fordi jeg skal nemlig op og arbejde i morgen. Så ja, tak fordi I så med. Jeg håber, I kunne lide den her video. Hvis I kunne, så husk at give den et like. Og husk også meget gerne at subscribe til min kanal, hvis I ikke har gjort det i forvejen. Og ellers håber jeg virkelig bare, at vi ses i morgen. Hey.